Her står vi ved den berømte køkkenmødding ved Ertebølle. Grunden til, at lige præcis den her køkkenmødding den er så berømt, er, at den har lagt navn til den her til Danmarks mest berømte stenalderkultur, vi kender som Ertebøllekulturen. Det var sådan, at i slutningen af 1800-tallet, der kendte man godt de her køkkenmødinger rundt omkring fra det meste af Danmark. Man havde også godt fundet ud af, at de var menneskeskabte. Men man manglede stadigvæk sådan lige at få skovlen under, hvad var det egentlig, der var sket her. Og man ville gerne have konkretiseret det her, fordi man kunne se, at der var virkelig noget at komme efter. Derfor valgte man lige præcis den her køkkenmøding til en række arkeologiske udgravninger, der foregik i slutningen af, eller i midten af 1890'erne. Og grunden til, at det lige netop var her, det er, at det er en af Danmarks største køkkenmødinger. Så her tænkte man, at der virkelig var noget materiale, man kunne bruge til noget. Og de resultater, man så fandt frem til, man kom til, de var så også så gode, som man havde håbet på. Og det var så på baggrund af det her, man kunne navngive en helt ny kultur og få konkretiseret, hvad var det egentlig, den kultur handlede om. Og det er jo så det, der blev til Ertebøllekulturen efter fundstedet her. Køkkenmødingen er opstået ved, at menneskene kom til stedet her over en lang periode på måske over 1000 år. Og her har de så jaget i skoven, der lå herinde bagved, og de har også både fisket og drevet havjagt ude på det i øhav, der lå her udenfor. Samtidig med det, så har de også samlet en masse østers, som lå blandt andet en naturlig skalbanke eller østersbanke her udenfor i det lune hav herude. Og dem har man så samlet og spist og efterladt herude, hvor man opholdt sig. Og det er så det, der har dannet den her kæmpe store køkkenmødding, som oprindeligt har været 140 meter lang og 20 meter bred. Og det er måske lidt svært at forestille sig i dag, når man står herude, men det er jo så, må man så indrømme, det er primært arkeologernes rovdrift, der har gjort, at den ikke ser så imponerende ud i dag. En af grundene til, at de her køkkenmødinger de er så gode for os arkeologer, det er, at alle de østerskaller, der er i køkkenmødingen, de bevarer ting som knogler og tak og ben rigtig godt. Det vil sige, at vi får et rigtig godt indtryk i, hvad er det for nogle dyr, man har fanget, og hvordan har man udnyttet det kød og de knogler, man nu kom hjem med, og hvad var det for nogle genstandstyper, man brugte til dem, eller man lavede af knoglemateriale. Og her har man for eksempel både fundet et bredt spektrum af de redskaber, man brugte dengang. Fra stenalderen, der kender vi selvfølgelig alle sammen alle flintgenstandene, alle de redskaber, man lavede af flint. Men de brugte jo også en masse andre materialer, som vi ikke altid har bevaret, fordi de er lavet af organisk materiale. Men dem kan vi jo så netop finde her på grund af østersskallerne. Og det giver altså også et rigtig godt indtryk i, hvordan man har jaget og hvilke dyr man har jaget.